Når Giddens taler om, som vi så på i sidste uge, at senmoderniteten har betydning for, hvordan vi lever vores liv, så taler Giddens ind i en konstruktivistisk tankegang. Den konstruktivistiske tankegang går ud på, at vi igennem vores aktive handling er med til at udvikle verden. Det er altså vores handling, vores måden at gå til verden på, der så at sige skaber verden. Vi er altså påvirkelige, og det er et faktum, at verden ikke er på en bestemt måde. Der er ikke nogen endegyldig sandhed om verden, fordi verden hele tiden konstrueres af mennesker i deres omgang med hinanden. Derfor taler vi også om social konstruktivisme. Altså det sociale er et væsentligt element. Vi skaber verden sammen med hinanden. Gennem vores handlinger definerer vi, hvad det vil sige at være menneske, og hvad det vil sige at være til i verden. Verden er altså, som vi taler om den, og verden er, som vi omgås den. Sådan et aktuelt eksempel kan være, når vi producerer lyserødt legetøj til piger, så er vi i høj grad med til at definere og skabe en forventning hos piger om, og et ønske hos piger om, at de vil købe lyserødt legetøj. Det er altså ikke så meget et udtryk for, ifølge konstruktivismen, at piger helst vil have lyserødt legetøj, men at vi simpelthen er med til at skabe et ønske om at få lyserødt legetøj, når man er en pige i vores kultur. Det er det, som noget af diskussionen i dag lægger lidt op til. Man kan også sige, at når en børnehave, som vi så et eksempel på for nylig, inviterer drengene på tur til eksperimentariet og pigerne på Barbie-udstilling eller Barbie-museum, jamen så skaber vi også en forventning hos drengene om, at man som dreng tager på eksperimentarium, og en forventning hos pigerne om, at man som pige tager på Barbie-museum. Så vi er altså med til at skabe forventningerne, og hvis man tænker konstruktivistisk, jamen så vil man også kunne gå ind i den diskussion om ikke vi burde gøre som der er forskellige bevægelser imod, at få ikke kønsspecifikt legetøj på hylderne. For eksempel, som et eksempel blandt mange. Historisk kan vi læne os op af Kant, Immanuel Kant, som især har beskæftiget sig med den her tankegang, og som især taler om, at mennesket er født med et særligt begrebsapparat, som gør, at vi forstår verden på en særlig måde. Det vil sige, det vi oplever som verden, behøver på ingen måde være et sandfærdigt billede af, hvordan verden i virkeligheden er, men den er et udtryk for, hvordan vi ser og hvordan vi oplever verden. Når vi snakker konstruktivisme, vil vi også snakke Piaget og Vygotsky, som især har været optaget af, hvordan mennesket kan skabe sig selv igennem sine handlinger. Men hvis man med konstruktivismen anerkender, at vi er forskellige, og at vi har forskellige udgangspunkt for eksempel at lære, så lukker vi også op for, at vi må undervise for eksempel på mange forskellige måder. Og derfor begynder vi også at tale om, at vi kan have forskellige læringsstile. Det er blandt andet det, Don er optaget af. Og vi kan også tale om, at vi måske har forskellige intelligenser, som gør, at vi lærer på forskellige måder. Det er det, Gardner er optaget af.